Godmorgen, Sofia. Godmorgen. Har du fået taget tøj på? Hvor godt. Så er jeg gang med at lave den her. Så du simpelthen stået tidligt op klokken. Den er 8.30. Den er kun 8:30. Og Sofia sidder her. Jeg er allerede noget langt. Sofia sidder her og laver også en perleplade med brudepart. Altså flot, skal jeg. Ja. Og jeg har faktisk lavet rundstykker og taget sat juice ind på bordet. Jeg elsker rundstykker og juice. Hvad er juice af det? Jeg tror altså, det er appelsinjuice, men jeg håber ikke, den er for sur for dig. Men hvis dig og Malle kommer ind og får morgenmad. Hvorfor har du ikke købt en æblejuice? Men da, det gør vi ned med Marie-lyst i dag. Vi skal ned til vores sommerhus i dag. Og vi skal ned til hvad? Swimmingpool. Det bliver det bedste af det hele. Ja. Det er, vi endelig har indendørs swimmingpool. Ja, så skal jeg fire bad ringe på. Det er flere år siden, vi har haft et med indendørs pool. Er du klar hos Holly? Der havde jeg 3 bad ringe på. Tør du bad hos Holly? Hold da op. Og når jeg ikke havde badering på, der faldt jeg ned hovedet nørende vandet. Nå, okay. Så er det meget rart med en badering, ikke? Ja, jeg blev helt ud. Og vi skal også pakke i dag, Sofia. Ja, det vil jeg. Så jeg går lige og hører Malle, om hun kommer. Jeg er blevet lidt hæs. Det kan jeg godt høre. Jeg tror også, du er træt. Man er altid træt for morgenstunden, ikke? Yeah. Jeg tror lige, at høre Malle, om hun kommer af. Så må vi lige ræde din sæk bagefter, ikke? Ja. Godmorgen, Malle. Ej, du skal da også have din fine gymnastiktaske med dig og Sofia med i dag. Er du klar til at komme ind og få morgenmad? Og du har også taget tøj på. Hvor dejligt, Malle. Kom, skat. Og hvor skal vi hen i dag, Malle? Det er vist ikke kun appelsinjuice, Malle. Æble, appelsin og ananas. Ej, så tror jeg godt, Sofia kan. Prøv at vente den om, så kan jeg lige vise de søde bananer, hvordan den ser ud. Lidt mere drej den. Sådan, der var ikke så meget sukker i den der, sagde far. Så holder jeg kruset, så kan du hælde. Super. Der er det bare med. Ja, så kan vi se, om Sofia kan lide den. Nå, jeg kan lige hente rundstykkerne. Nå, jeg ved ikke, hvor pigerne forsvandt hen. Men ja, jeg har hentet rundstykkerne, og det er 2 chiaboller og 2 gulerødsboller. Og lidt ost. Og jeg tror da også, jeg skal smage den her juice. Æble, appelsin og ananas. Vi lyder helt trætte i vores stemmer her til morgen. Det er en god juice. Det kan jeg godt forstå, at alle kan lide. Krydser jeg bare fingre for, at Sofie også kan lide den. Så er der morgenmad. Og så, Malle, jeg tænkte på noget. Vil du hjælpe mig med at pakke bagefter? Du trækker lidt på det. Det kommer ikke lige med sådan. Kunne vi ikke hjælpe hinanden? Ja, tak. Kunne vi ikke hjælpe hinanden med at pakke, Malle? Så vil du også så med til at vælge. Malle far, han kan lige skære din bolle over. Kan du ikke have gulerødder? Så byt min bolle eller fars bolle. Du skal da ikke sætte pille gulerødder i bollen, skal jeg? Mm. Jeg vidste ikke, du ikke kunne lide gulerødder. Så må du forsvinde. Kan du ikke lide gulerødder, Malle? Altså, jeg kan ikke lide sådan noget, der er inde i bollen. Men du så heller en chia-bolle? Okay, det skal du altså bare sige, skal jeg? Så bytter vi da bare. Altså, ikke engang, man kan spise smag den der gulerødder. Det tror jeg så heller ikke med de der chiaboller, ikke? De er altså mums. Den næste grund til, at mig og far vil tage dem, var, de er lidt mere sunde. Nå, selvfølgelig. Jeg vil bare glad for, at I gider hjælpe med at pakke. Kom. Vi kan også lige sidde og snakke lidt om I har nogle forventninger til ferien. Om der er noget, I godt kunne tænke jer at opleve. Du er så meget lille af læber. Har du puttet læbestift på? Eller fryser du lidt, så det er varmt? Hvad må jeg tænke på? Har I nogle forventninger, Malle, om noget, I godt kunne tænke at se eller opleve, eller noget, nu vi skal til Marie-lyst? Ja, jeg har noget, som jeg gør. Jeg har noget, som jeg gerne vil. Ja, lad mig høre. Det er at komme til Atlantia, fordi det er lang tid siden. Du synes, skat, men Atlantia ligger jo ikke lige ved Marie-lyst. Jeg vil jo til Marie-lyst. Det var en meget sød tanke, og ved du hvad, vi skal nok også snart tage til Atlantia igen. Men det skal være noget i nærheden af Marie-lyst. Vi går på stranden. Stranden, det skulle jeg tage. Ja.
og samle sten. Sofia, hun er så god til at finde lykkesten. Og slå smut. Havde Malle egentlig lært at slå smut? Ja. Yeah. Okay. Det er meget sjældent. Har du? Jeg har gjort det tre gange. Godt. Det er meget sjældent, jeg har gjort det. Slå smut? Du har gjort det, det har jeg set. Mm-hmm. Prøv at smage. Juicen, den er god. Min mor. Ja. Det var for lidt lækker Heide Park på siden af. Nej, Heide Park ligger i Tyskland, skat. Det er meget, meget længere væk. Vi er jo i Danmark, Syddanmark, vi er på Falster, ikke? Altså når vi skal til Marienlyst. Kan I ikke huske, hvad der ligger dernede? Kan I ikke huske, hvad vi plejer at besøge dernede? Geder. Nej, det er lidt andet. Jeg Jeg tror, at de... Jeg er helt glemt, det var jamen, jeg tror, Malle og Fia blander Lalandia sammen med Marienlyst. De blander nogle ting sammen. Nej, det var det, jeg tror. Jeg kan bedre huske, hvad jeg er. Okay, jeg tror også, vi har været der cirka 12 gange. Ja, i Marienlyst, ja. Tror jeg også. Nu skal jeg hjælpe jer lidt med jeres hukommelse. Vi plejer nogle gange at tage på det, der hedder Larsens Plads. Nå, jo. Og man kan hoppe på hoppepude, og der møder I altid nogle søde fans. Kan I ikke huske det? Nå, ja. Men når vi er derovre, så skal vi også i poolen. Ja, det skal vi. Og så plejer vi at gå... hvad laver du, Sofia? Så plejer vi at gå ned til stranden. Og vi bor meget tæt på stranden. Vi bor... Jeg tror, det er 700 meter fra stranden. Nå, fedt. 700 meter. Det er ikke så langt. Nej. Det er ikke engang en kilometer. Nej. Tror du ikke? Ja, der er ikke langt. Og så... så strandture og gåtur med hundene, ikke? Ja. Og så tror jeg, at vi skal bade i poolen hver dag. Ja, det skal vi. Yeah. Det er også derfor, jeg tænker, at vi kommer måske ikke til at bade så meget ude i havet. Nej, på stranden. Når vi har vores egen pool, men det kunne være sjovt at få en ordentlig sten. Tør det under næsen, Mal, du har nu tøller under næsen. Så. Det kunne være sjovt at få en sten, ikke? Det kan vi jo ikke ved vores swimmingpool. Nej. Men nogle gange er det faktisk sådan, nu skal jeg lige sidde det rigtige lys. Nogle gange er det sådan, når vi har lejet et sommerhus med pool, at man kan slå dørene op ud til haven. Og det kunne være meget fedt, hvis det var sådan. Ja. Så ligesom både have en indendørs og en udendørs pool, ikke? Ja. Så er det bare to pooler. Jeg er ikke spændt på at se det. Men en anden ting er der også, det er faktisk utroligt, vi kan blive ved at finde et nyt sommerhus. Vi tager et nyt hvert år. Nogle gange to gange om året. Det er meget sjældent, vi vælger det samme sommerhus. Ja. Det er også sjovt at prøve noget nyt, ikke? Jo. Jeg tror aldrig, vi har prøvet at bo det samme. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Vi har heller aldrig prøvet at bo med et swimmingpool. Det var svært. Nej, det har vi altså skal. Det har vi ikke gjort før, skal. Men der var du lille. Ja. Ja, det var jeg ikke kan huske. Og der var også der var bordfodbold, kan jeg huske. Nå, ja, det kan jeg godt huske. Ja, det var rigtigt. Men vi har også boet med Nadia og Brian, hvor pigerne var små, og Nadia var gravid, tror jeg. Jeg var ikke lille, der var bare 5 år. Nej, 4. Nej, okay. Jeg er 5. Ja. Ja. Og så der var jeg bange for at hoppe ned i vandet, men så hjalp far mig. Nå. og så havde jeg min gamle iPad, og så tog jeg et billede af far og Brian. Det kan jeg godt huske. Det kan jeg. Det kan jeg godt huske, Malle. Ja. Jeg kan da også huske det. Det er sjovt at minde sig, så kan alle I søde abonnenter helt sikkert gå ind og kigge vores videoer. Jeg tror, vi har taget videoer hver gang, vi har været i Marienlyst, så I kan selv tælle, hvor mange gange vi har været der. Dernede. Og en anden ting, det er, at vi skal sige stort tillykke til Ellen. Ellen er den første, der vandt vores præmie med at vinde 3 ting på vores webshop. For Ellen var den første, der postede et billede på Instagram og taggede mig i det med noget af vores tøj på fra vores webshop. Så stort tillykke til Ellen. Apropos. Har du din Sandeville Family trøje på? Og var du fint. Ja. Jeg har ikke engang min på i dag. Men jeg tager min med. Og selvfølgelig min kasket. Og I skal da også have jeres nye gymnastiktasker med Sandeville Family, ikke? Hvorfor det? Fordi vi skal ligesom pakke. Men der skal man bruge en gymnastiktaske til. Ja, det kan også være, at I skal tage den med. Det er vel til gymnastik. Vi ser på det, men man kan også bare bruge den som en taske på ryggen. Altså sådan en slags rygsæk. Vi ser på det. Jamen, jeg bruger den altså. En sidste ting. Jeg ved ikke, kan I huske, at vi engang var i sådan en dyrepark? Det var i Lalland, nej, på Marienlyst sidst, i Marienlyst sidst. Zoologisk Have? Ja, Falster Zoo, tror jeg, det hed. Guldborgsund Zoo, ja.
Men der ligger også noget med noget med et krokodille, et eller andet alligator suge eller sådan noget. Ja. Det er bare suge. Ej, hvad er så det? Er det suge? Ja, krokodille suge, tror jeg, det hedder. Nå, fordi hvis der kommer suge, så har jeg været der før. Altså med vores skole. Ej, men ikke så langt væk, skat, det tror jeg ikke. Det har vi. Nå. Ikke der bliver været, skat. Jo. Det er på Falster, skat. Nå, den har vi. Nej, jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at se. Er du meget zoologisk have med din klasse? Ja, det er rigtigt. Men det var inde i København, skat. Inde ved Frederiksberg. Det tog mega lang tid at komme der. Ja. Ja. Og man skal gøre det helt op til 10 med år. Nå, skal der ikke være år? Ja. Nej, det jeg tænkte på, det kunne være meget sjovt måske at opleve det der med de der alligator eller små krokodiller, ikke? Ja, det kunne være sjovt, ja. Tænker på, men det finder vi ud af sammen, når vi kommer derned. Det er noget kan med, du ikke lide det, Malle? Der sker jo ikke noget. Jeg tror, det er det sted, som har flest forskellige arter af krokodiller. Nej, det kunne være meget sjovt. Jeg kan ikke lide at se på dem. Jeg kan ikke se på dem, så skal vi da ikke derhen. Okay. Der er jo et glas imellem. Nej, hvis Malle får meget om natten af dem, så skal vi ikke se på dem. Nej. Vi finder på noget sjovt, uanset hvad. Nu slutter vi den her video af, så vi kan nyde vores morgenmad, og så pakker vi. Og så laver vi nok en video til jer, når vi kommer derned. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I har en dejlig sommerferie, og også gerne noget i sommerferien, eller i hvert fald lige får hygget jer og slappet af, inden I starter skole igen. Tak, fordi I så med på den her video. Ej, tak for det. Piu. Tak, fordi I så med. Hej.